Et ledelsesmæssigt drømmescenarie for os i Novo Nordisk er, at vores ledere både leverer topresultater og gør det på en måde, så vores medarbejdere får højt engagement og stor tilfredshed. Det er selvfølgelig nemt at forstå, men at gøre det i praksis er noget sværere, og det er det fokus, vi ønsker, at vores ledere skal have, altså et dobbelt fokus både på topresultater og på medarbejderengagement. Vi ved, at for alle medarbejdere er den nærmeste leder den vigtigste person i deres arbejdsliv. Den leders evne til at inspirere og motivere medarbejderne er helt afgørende. Motiverede, inspirerede medarbejdere lægger en større indsats i sit job, de har en større ansvarsfølelse, de kommer med flere gode idéer, og de har en højere kvalitet i opgaveløsningen. Det vi fokuserer rigtig meget på i alle vores lederudviklingsaktiviteter er at træne lederne i at kunne se det, der er at se. Men det mener vi at se, hvad er potentiale og muligheder i et individ, hvad er potentiale og muligheder i en gruppe. Så evnen til at virkelig kunne fange det essentielle, se det, der er at se, kunne sætte sig ind i det andet menneske, kunne fange understrømningen i en gruppe. Det er det helt afgørende for vores ledere. Jamen det gør vi på forskellige måder. Dels så har vi skabt en kultur i Novo Nordisk, hvor vi har fri bevægelighed af arbejdskraften, så medarbejdere har både mulighed for at opfordres til at søge nye udfordringer og komme rundt i organisationen. Dels så har vores ledere meget stort fokus på at udvikle deres medarbejdere. Og endelig så har vi et krav om, at alle medarbejdere i Novo Nordisk skal have en individuel udviklingsplan, som opdateres en gang om året, hvor man kan fokusere på, hvordan kan man udvikle sig bedre i sit nuværende job, hvordan kan man påtage sig større arbejdsopgaver, og hvordan kan man forberede sig for det næste job. Det er vigtigt for os at kunne blive ved med at tiltrække de bedste, og vi har et supergodt brand, som hjælper os i den sammenhæng. Men vel så vigtigt er det, at den enkelte leder er god til at få det maksimale ud af sit team. At få udnyttet de kompetencer og potentialer, der er. Både for den enkelte skyld, for vedkommendes arbejdsglæde og for synergien i teamet og dermed de samlede resultater.